dig, han har filmet. Er du? Hej sammen, velkommen til den her video. I dag spiller vi Tower Defense, ligesom Skibberly Tower Defense. Tower Defense. Tower Defense, mente jeg. Som du kan sige, Det er på grund af... ligesom det var, jeg sagde i sidste video. Ligesom i sidste video, jeg vil vise jer, hvordan Tower Defense ser ud. Det er sådan her, det ser ud, hvis der er nogen, der går ind i spillet. Men nu skal jeg lige købe en Nu skal jeg lige købe en person. Her. Du er ikke blevet der. Og du siger, hvad for en. Du kan vente til næste, så kan du købe sådan en Men nu er min ven Oscar. Vi vil spille sammen igen. Vi vil nemlig lige gå ind igennem, så jeg kan se, hvor gode vi rent faktisk er. Og på vi er. Men han hvad er. På grund af I'm noob. I'm broken. Du kan også sige, det var kun fordi, du har lavet en ny account. Fordi jeg lavede en ny account. Så derfor er jeg noob. Nu skal vi lige se, hvad for noget. Den der skal vi bare... Jeg vil bare trykke på den grønne. Oscar. Den grønne. Jeg skriver hej igen. Og så tager vi i midten. Der skal vi lige der. Som I kan se, tager jeg lige starten af min person. Den der. Så skal de se, man kan sætte en sniper. Man køber nemlig sine personer igen. Men bare anderledes måde. Men her kan man også opgradere. Men denne spiller også bare bedre. Og det siger han nu, der. Fordi jeg sidder nemlig inde på hans værelse. Så ligesom i sidste video, like og abonnere. Og skriv i kommentaren, hvad jeg skal lave i morgen. Af videoer. Hvis I hurtigt skriver noget. Men sådan her Tower Defense ser ud. Men det er ikke lige så godt som Tower Defense, som er bedre. Det er nemlig fordi Pro. Det her det er bare en noob-spil. Selvom det er det originale. Den anden kan jeg bedre lide. Ja. Men jeg håber, at jeg synes i hvert fald, at det er et dårligt spil. Det er ikke lige så godt som det andet. For det andet er der mere lyse og sådan noget, og bedre gældende, og som man kan se. Og der er mere plads til at sætte sine personer. Men her er der mere, her er der mere ting med, som der er addet med. Der er flere detaljer og alt muligt. Også på sine personer på se. Og så har jeg sat min sniper her. Og den her skyder her. Om der kan skyde. Og gør den en sniper. Men jeg selvfølgelig ikke kan se det godt. Men nu skal jeg lige se, hvad min ven har sat. Så man nemlig også kan få... Man kan få farme ligesom i Tower Defense. Ligesom Moneymaker hedder de bare. Men her hedder de bare farm. Så har han sat sin egen tårn. Men den er også sindssyg. Min ser bare bedre ud, når han skyder. Ja, så kan han. Men han ser så bedre end min. Men min skyder også bare hurtigere. Se. Han skyder bare Hvis I ikke ved, hvordan man staver det, så skal spørge forældrene. Og det er et spil, som alle må spille. Og det koster ikke Robux for at spille. Ellers skal man bare skrive TDS.
Og så skal jeg bare finde der, hvor der står Tower Defense kun. Og her har man ikke lige så meget liv, som man dør rimelig hurtigt, så man skal passe på. Det er derfor, at når man sætter om, man sætter de gode i de dårlige. Og nu skal jeg i hvert fald have mange sniper. Og de er gode. Men der. Som I kan se, har jeg så en hel her sniper næsten. Det er kun fordi jeg kan lide sniper. Men ikke kun fordi jeg kan lide dem. Måske også det. Også fordi de er gode. Vi kan se, at vi er rimelig kørende lige nu. Bare vent til sidst i videoen. Det ved runde 40 bliver det endnu sindssygt. Min ven Oscar, han kommer til at sætte miniguns, personer ned og alle mulige andre. Så vi klarer den her runde meget, så vi klarer den her bane meget easy. Jeg hører nogle andre videoer, der siger easy peasy lemon squeezy. Som I kan se, nu har jeg sat til minigun. Bare for at se der, hvordan den skyder. Det er bare godt. Som I kan se, er der flere forskellige. De 12 Tower Defense flere forskellige. Men her er de bare sværere eller nemmere på en eller anden måde. Jeg havde ikke lavet videoer i lang tid, på grund af at jeg havde noget med øret, som for meget væske. Så jeg kunne have kommet til vagtlægen. Ja. Og så skulle jeg også lige bruge en pincet. En skrabpincet, fordi jeg troede, jeg kunne få noget ud af væsken. Fordi hvis der noget var blokeret væske, så kom en kasse op ind i min hånd, så den der pincet, den stak i mit øre. Så meget, jeg skreg. Ikke højt. Og det var om natten. Og det er sådan en pincet, man bruger til at ligesom sådan en pincet, man kan bruge til at sådan nogle, ligesom tandlægerne bruger for at fjerne tingene. Alle de der stof, man har på tænderne. Og det der, som man kan få skrab af. Ja, så man kan skrabe af. Så skarp var den ligesom. Og den havde jeg ind i øret. Så var min kat ind i min hånd. Og det var præcis den hånd, hvor pincetten var i, så jeg kom til at stikke mig til i øret. Og den var lang ind, og det kan være farligt på en tommelring. Ja. Jeg kunne have været til vagtlægen. Skulle jeg starte også noget derinde, så godt få fjernet alt det væske. Men det skete ikke, fordi det er gået over nu. Og det synes jeg er godt. Så det er derfor, jeg kan lave videoerne så tidligt.
Og jeg håber, at I vil lide den her video.
første. Se, der står den første er død.